aften og velkommen til TVM Nyt. I dag er cirkussæsonen startet, og vi har besøgt Cirkus Arena før premieren. Det går bedre for økonomien i Danmark. Derfor får du måske flere lommepenge og større gaver. X-Factor bruger det, Melodi Grand Prix bruger det. Vi har set nærmere på autotune, der kan få en krage til at lyde som en nattergal. I disse dage er det 3 år siden, at krigen i Syrien startede. Det har betydet, at antallet af syge og sultne børn er steget voldsomt. Selvom krigen er langt væk, kan et lille land som Danmark gøre meget for at hjælpe. Syriens huse ligger i ruiner. Det betyder, at der hverken er skoler eller legepladser. Men i Danmark arbejder nødhjælpsorganisationerne hårdt for at hjælpe børnene i det krigsramte land. Børnene i Syrien vågner hver morgen op til en forfærdelig virkelighed. Næsten halvdelen af dem har været nødt til at flygte fra deres hjem. Nødhjælpsorganisationerne her i Danmark arbejder for, at børnene i Syrien kan få mad, medicin og et sted at bo. Men de har brug for al den hjælp, de kan få fra danskerne. Der er mange danske børn, der har sagt, at jeg vil gerne hjælpe børnene i Syrien, og mange er begyndt at samle ind på deres skole eller der, hvor de går, eller de taler med deres forældre og spørger, kan vi ikke undvære måske en lille mønt eller en seddel? Andreas Ring er en af de personer, der sørger for, at nødhjælpen når frem til børnene i Syrien. Han har med egne øjne set forholdene, som de syriske børn lever i. En af de ting, vi lægger enormt meget vægt på ved barnet, det er trivselen for de børn, der kommer ud. Selvfølgelig først at sørge for, at dem og deres familier har alt, hvad de skal bruge i form af altså de basale nødvendigheder, som mad, vand, tæpper, telt osv. Men dernæst at sørge for, at vi tager os ordentligt af børnene og hjælper dem med at bearbejde nogle af de her forfærdelige oplevelser, som de har været igennem. Det er svært at være barn under krig. Men man må fordele nødhjælpen så godt man kan. Midt i krigen, der nu har varet 3 år, vil man gerne vide, hvad er det bedste, der kunne ske for de syriske børn? Det bedste, der kunne ske her nu, det var selvfølgelig, at krigen stoppede, og vi fandt en fredelig løsning. Men hvis vi ikke kan det nu, så er det næstbedste, som vi ser det i Red Barnet, det er, at vi og de andre humanitære organisationer kan få lov til at komme ind og give den nødhjælp, der er behov for. I Danmark giver vi i år 200 millioner kroner til de syriske børn og deres forældre. Hos Red Barnet håber man, at danskerne fortsat vil give penge. Foråret er ved at komme, og Cirkus åbner i dag for teltdøren. I aften har Cirkus Arena premiere på deres nye forestilling. For en af cirkusfolkene er det en ganske særlig dag i dag. Patrick Badino er født og vokset op i Cirkus Arena. Han har haft mange forskellige opgaver i cirkuset, og som til så mange andre premiereaftener er Patrick spændt. Ja, der er altid ligesom en sommerfuld maven, ikke? Det er jo premieren, og der kommer alle mulige anmeldere og folk, man kender, og kendisser, og de skal jo alle sammen bedømme, hvor god man er, og vil helst gerne levere noget godt. Og der er god grund til at være spændt. I aften skal Patrick optræde for første gang som Europas yngste elefantdomptør. Og elefantdomptør er ikke noget, man bare bliver. Jeg har øvet hele vinteren og gjort os klar, så jeg mener, jeg skulle være klar. Men selvfølgelig håber man da på, at det går helt perfekt. Det er ikke kun Patrick, der har haft travlt. Hele cirkuset er sat i sving, og alle arbejder for at gøre klar til aftenens store begivenhed. Vi har mange forberedelser før som premiere. Vi har også alle de små ting, der skal gøres rent og gøre klar, så alting ser pænt ud. Dyrene skal vaskes og fodres og trænes, og det sidste er ting, der lige skal rettes til. Patrick skal i aften styre 3 voksne elefanter foran et fyldt cirkustelt. Selvom Patrick har øvet sig, er han nervøs for, om elefanterne vil lystre. Jenny ho, jule ho, ho! Jenny ho, jule ho, ho, jule ho, ho! Brav! Det er jo cirkus, og det er levende underholdning, og der kan ske fejl. Men jeg håber på, at det går godt. Selvom de mange cirkusmedarbejdere har øvet sig og arbejdet hårdt for at blive klar til premieren, er alle spændte på at se, om showet forløber, som det skal. Forestillingen begynder 18:30 her i aften. Cirkus Arena er i København frem til den 13. april, hvorefter de tager på turné. Hvis du vil vide, hvornår de kommer tæt på dig, så tjek www.arena.dk.
Det går bedre i Danmark. De sidste par års økonomiske krise ser nu ud til at vende. Det betyder forhåbentlig, at vi alle får flere penge mellem hænderne. Dem synes jeg er virkelig seje, fordi de lige kommer ud, og jeg vil virkelig gerne have en. Det tager jeg nok. Annika hiver sit største ønske ned fra hylden. Og hun er langt fra den eneste, der bliver forkælet for tiden, da den danske økonomi efter en lang nedtur nu er på vej op igen. Vi kan godt mærke, at det er på vej den rigtige vej, så vi tør godt bruge lidt flere penge nu. Fødselsdagsgaven var der også lidt større. Ja. Det er nu da også helt specielt, hun får lov til at komme ind. Normalt er det kun fødselsdage og jul og sådan noget, at dine plejer at få gaver. Ja, inden for at købe sådan en sæbebobblesæt, som er til min datter. De gode udsigter kommer fra en ny undersøgelse, lavet af en række økonomer. Og de ser lyst på Danmarks økonomiske fremtid. Altså mor og far, de bruger penge på en hel masse ting. De bruger også penge på deres børn. Og det vi forventer, det er sådan, at de vil gå ud og bruge flere penge på mange forskellige ting. Og det kan selvfølgelig også indbefatte børnene. Der bliver lidt flere julegaver til næste jul. Man kommer lidt mere på McDonald's, og man får lidt mere legetøj. Hvis mor eller far går ud og bruger flere penge, så tjener firmaerne flere penge. Det betyder, at de har brug for flere ansatte til at lave flere varer. De ansatte har nu flere penge i lommerne, som de går ud og bruger. Og sådan kører hjulet. Men det er ikke kun børnene, der nyder godt af, at de voksne har flere penge imellem hænderne. Jeg har købt et puslespil, som er også fra Sverige, fra Jøsse-kanalen. Og jeg kan faktisk godt lide at lægge puslespil, så det er til mig selv. Man regner med, at hele 15.000 arbejdsløse mennesker får sig et arbejde i år. Så må ikke der er udsigt til lidt større fødselsgaver i mange familier. De er nuttede, de er bløde og de er søde. De fleste af os elsker hunde. Men nogle familier kan ikke klare den store opgave, det er at have hund. Så de afleverer den på et dyreinternat. Hvis det ikke lykkes at finde en ny ejer, risikerer hunden at blive aflivet. Faktisk aflives ca. 5.000 hunde hvert år. I Roskilde ligger et dyreinternat. Det er et sted, hvor hunden kan afleveres, hvis familien ikke længere vil have dem. Det helt typiske er, at familien ikke har tænkt sig godt nok om, før man fik en hund. Det vil sige, at en familie måske har købt en hund, der blev alt for stor, for gøende eller ikke var godt nok opdraget. Der er rigtig mange ting, som en hund ikke ved fra start af, og det skal den lære, og det tager tid, og det tager tålmodighed. Og hvis ikke man har den ro og den tid til at gøre det, så får hunden rigtig hurtigt dårlige vaner, og så er det jo, at man bliver sur på den og skælder ud, og så bliver det hurtigt den der onde cirkel, hvor hunden får skæld ud hele tiden, hunden bliver mere uartig, og så bliver det bare en rigtig skidt situation for både hund og ejer. Nej, ja, det var godt. Høj! På den anden side af internatets hegne findes der personer som Rolf. Han træner hunden sammen med deres familier, så de kan få en bedre hverdag sammen. Nej, hvor er det god. Når man kalder på sin hund, så skal det være skæg. Der skal være gang i den. Man kalder på den, og man er nede på huk. Man har armene ud til siden. Man griner, man smiler, man har kropssprog på. Og man har måske noget, den synes er sjov. Og det er ikke nødvendigvis være en godbid. Det kan være et stykke kaninskin eller dens yndlingsbold. Og når den så kommer løbende glad hen, så ruser man den og siger, den er en dygtig hund. Et du. Vi skal herover, du. Ja. Sæt. At have hunde, det er en stor fornøjelse. Hvis det vel og mærke bliver kørt ind rigtigt, så man ikke får alle ulykkerne med. Gør det rigtigt, gør det grundigt, så er det rigtig sjovt at have hund. Så gør man bare sådan her. For at blive lige så god som Rolf, kræver det en masse arbejde. Men til gengæld får man en god ven. Når man køber en hund, så skal man jo overveje, at det man får er jo en ny bedste ven i hele hundens liv. Og en bedste ven, den bruger man jo rigtig meget tid på, og det skal man have lyst til. Også at gå ud og lege med den i regnvejr, og tage direkte hjem til den efter skole, fordi den har siddet alene hele dagen og ventet. Og det skal man i hvert fald gøre sig klart, at man også har lyst til at være den ven for hunden, som hunden er for en selv. Du fortjener at være nogens bedste ven. Hvis I overvejer at få en hund hjemme ved jer, er det dog vigtigt at huske på, hvor stor en opgave det er at blive hundeejer. Der bliver talt rigtig meget om børnechecken for tiden. En børnecheck er penge, som forældre får af den danske stat, så alle har råd til at købe tøj og sko og hvad der ellers er brug for. Men hvem skal bestemme, om man har ret til børnecheck? Det diskuterer danske politikere lige nu. Danmark er medlem af EU. Det er en sammenslutning af lande, som har nogle fælles love og regler, og som arbejder sammen om rigtig mange ting. Der er altid diskussioner om, hvad der skal løses sammen i EU. Og en af de diskussioner, som der er i øjeblikket, er det her med børnecheck. Det har I sikkert alle sammen hørt om. Inde på Christiansborg ligger Folketinget.
Det er her, politikerne arbejder, og det er her, grundloven ligger. Det er Danmarks vigtigste lov. Et af de problemer, vi selv skal løse i Danmark, det er at beslutte, hvor lang tid børn skal gå i skole. Selvom Danmark har grundloven, skal vi også overholde lovene i EU. Der er så nogle problemer, som EU-landene bedst kan løse sammen. Og et af de problemer kunne for eksempel være sådan noget med forurening. Når en fabrik forurener, når der kommer røg op af skorstenen, jamen så stopper den røg jo altså ikke, bare fordi der er en landegrænse. Forurening, det kender ikke grænser. Forurening, det går fra det ene land til det andet. Om det er forurening, skolen eller børnechecken, vi taler om, så skal der tages mange beslutninger. Og nogle tages her på Christiansborg, og andre tages i EU. Nogle ting bliver altså besluttet i Danmark. Andre ting bliver besluttet i EU. Danske politikere er stadig uenige om det er EU eller Danmark, der bestemmer over børnechecken. I går flygtede to fanger fra arresthuset i Tønder. Med hjemmelavede redskaber lavede de et hul i muren og brugte det som flugtvej. Det er ikke første gang, at nogen har gravet sig ud af et fængsel i Danmark. På Politimuseet i København kan man opleve historien om udbryderkongen over dem alle, Carl August Lorentzen. I 1949 var Horsens statsfængsel et af de bedst sikrede fængsler i Danmark. Alligevel lykkedes det pengeskabstyven Carl A. Lorentzen at flygte fra sin celle. Han gravede en tunnel, der var 18 meter. Og det er den længste tunnel, der er gravet under et dansk fængsel nogensinde. Hver nat, når de andre fanger var gået i seng, arbejdede han på sin flugtvej helt uden at blive opdaget. Fængselspersonalet de opdagede ikke, at Lorentzen lavede sit flugtforsøg, fordi han havde lavet en dukke, som han lagde i sin seng, så når fængselsbetjenten kom forbi og kiggede ind igennem hullet til cellen, så han jo den her dukke her og troede, at Lorentzen lå og sov. Og imens, der gravede han altså. Det tog ham 8 måneder at gøre den 18 meter lange tunnel færdig. Det er helt utroligt imponerende. Hvis man prøvede selv at grave sig ned i jorden og grave en tunnel, så ville man opleve, hvor utroligt svært det faktisk er. For hvilken retning skal man grave i, det ved man jo ikke rigtigt, og så er det i det hele taget også bare hårdt at grave så langt. De to fanger, som flygtede i går, skulle ikke grave så langt, og de er stadig eftersøgt af politiet. Heldigvis er det sjældent, at fanger flygter fra de danske fængsler. Som I måske allerede har hørt, træder den nye skolereform i kraft efter sommerferien. En skolereform betyder, at danske politikere og lærere aftaler, at folkeskolen skal drives på en helt ny måde. For lærerne betyder det mindre tid til at forberede undervisningen, men mere tid i klassen. De store ændringer bekymrer mange lærere. Danmarks Lærerforening har spurgt danske skolelærere, om de har overvejet at sige deres job op inden for det seneste år. Flest lærere sagde, de havde overvejet det. På to af landets skoler er lærerne også bekymrede. Jeg kan godt være bekymret for alt det ukendte, der skal til at ske, og alle de store ændringer, hvordan det kommer til at gå. Jeg er selvfølgelig rigtig bekymret for, om jeg kan gøre det lige så godt, som jeg gør nu, når jeg får mindre tid til at forberede mig. Og det er et stort problem. Jan Trøjerborg arbejder for, at lærerne har de bedste forhold på jobbet. Han har en forklaring på, hvorfor lærerne er bekymrede. At det bliver påvirket meget stærkt, fordi der er stor usikkerhed om, hvad der egentlig skal foregå fra august måned. Det bliver vidt forskelligt fra skole til skole, og der er ikke nogen klare rammer. Så det er klart, det skaber en meget stor usikkerhed og utryghed. Michael Sieler er politiker og har været med til at indføre den nye skolereform. Han tror ikke, at lærerne bliver ved med at være bekymrede. Børnene skal være mere i skole, og det skal lærerne jo så også. Og så kan lærerne godt være lidt usikre på, hvad kommer det til at betyde. Men der skal vi nok sørge for at få skabt noget tryghed om det. Og så handler det måske også om lige at komme i gang og prøve, og så vil man måske opdage, at det ikke var så slemt alligevel. Så selvom der er store udfordringer for lærerne i fremtiden, vil de prøve at få det bedste ud af det. Jeg har slet ikke overvejet at forlade folkeskolen som folkeskolelærer. Jeg elsker at være lærer. Jeg har ikke overvejet at forlade folkeskolen. Jeg tror faktisk, det er det her, jeg er allerbedst til. Så det her, jeg skal være. Hvis du gerne vil høre mere om, hvad lærerne tænker om den nye skolereform, kan du enten snakke med dine egne lærere, du kan også gå ind på vores hjemmeside og læse mere. Hjemmesiden er www.tvmnyt.dk. I morgen vil en af Danmarks mest kendte digtere, Dan Turèll, have haft fødselsdag.
Han gik med sort neglelak, store hatte og blev kaldt onkel Danny. Selvom han døde for 20 år siden, lever onkel Danny stadig videre. Der er så dejligt ude på landet. Det er der bare. Det er oplæst og vedtaget. På Busses skole i Vangede er det at læse og høre digte en del af undervisningen. De er meget kritiske overfor den og lægger ikke skjul på deres mening, men de lever med den. En af dem, der kendte Dan Turèll rigtig godt, er musikeren Halfdan E. fra programmet Skrål. Det er den første CD, vi lavede. Han lavede musik til Dan Turèlls digte og ved godt, hvorfor vi stadig fejrer hans fødselsdag. Det, som Dan Turèll kan, det er, at han taler direkte til dig og til dig og til mig. Uanset om man er 13 eller 45, så tænker man, at han taler til mig. Han forstår mig. Nogle Dan Turèll også har talt til af de danske hiphopper, som har fundet meget inspiration i de gamle digte. Jeg tror stadigvæk, at hele den udtryksform, der er i dansk hiphop, er en sådan direkte videreførsel af de mennesker, der lavede sådan beatpoesi og alle de her ting før i tiden. Og der tror jeg, sådan en som Dan Turèll, han kan have betydet rigtig meget for det. Dan Turèll er vokset op i Vangede, og på biblioteket har man derfor lavet en særlig afdeling med hans bøger og andre af hans personlige ting. Så det her står Dan Turèlls allersidste skrivemaskine, og her opstår Dan Turèlls allerførste skrivemaskine. 20 år efter han døde, der er han nok den forfatter fra slutningen af forrige århundrede, der læses mest. På Busses skole er der ingen tvivl om, at onkel Danny er favoritdigteren. De er meget kritiske overfor den, og lægger ikke skjul på deres mening, men de lever med den. Dan Turèll ser det på en lidt mere realistisk og humoristisk måde. Og står det til Halfdan E., at Dan Turèll kommet for at blive. Jeg er helt overbevist om, at man vil læse Dan Turèll om 20 år, endnu mere end måske, at man gør det nu. Dan Turèll vil være blevet 68 i morgen, og vi på TVM Nyt ønsker ham et stort tillykke. Flere og flere børn i hele landet er begyndt at gå til skoleskak. Det er en rigtig god ting, for skak kan nemlig gøre dig bedre i skolen. På et fritidshjem i København er det ikke fodbold og computerspil, der er populært. Her mødes børnene efter skoletid for at spille skak. Og de lærer mange forskellige ting, når de spiller. Man kan hele tiden spille med alle mulige mennesker. Jeg er også blevet bedre med til matematik. Jeg har lært, at man ikke skal give op. Najib Baba underviser i skoleskak. Han oplever så mange andre skaklærere, at der kommer flere og flere børn til skakholdet. Jeg kan se, at det er en stigende interesse, altså hos skolens elever, for skak. Ifølge Mads Jacobsen fra Dansk Skoleskak, viser undersøgelser, at børn bliver klogere af at spille skak. Børn bliver mere koncentreret, de lærer at tænke sig om at vente på, at andre skal tænke sig om. Sådan helt fagligt, der bliver de faktisk bedre i matematik. Man kan også se, at deres sprogforståelse bliver også bedre, men det er især koncentrationsevne og matematik. Børnene på fritidshjemmet øver sig ikke kun for at blive klogere, men også for at vinde. Hvis jeg bare hele tiden øver mig til skak, så kan jeg blive bedre. Det er derfor, jeg vundet. Jeg vandt en medalje for nogle par uger siden. På fredag er der landsfinale i skoleskak. Med over 600 deltagere er det Danmarks historiens største skakstævne nogensinde. Basim gjorde det. Dem fra X-Factor gør det. De bruger alle sammen autotune. En maskine, der kan få sangstemmer til at lyde bedre. Men hvordan virker autotune egentlig? Vi tester det på en helt almindelig pigestemme. Jeg vil elske dig for evigt, hvis du nogensinde er i tvivl. 13-årige Sariasi er i et studie i København. Super. Her skal hun teste autotune sammen med Sebastian, som er producer. Jeg kan godt lide at synge, fordi at det er en af de måder, jeg udtrykker mig selv bedst på. Men det bliver spændende at se, hvordan jeg nu lyder med autotune. Skal vi lige prøve den en gang til? Selvom vi er skændende, så skabte os dumme ting og brægte os langt fra hinanden, ja. Yeah. Og vi kan blive med at kæmpe. Programmet kan låse stemmen til kun at ramme bestemte toner. Vil du komme herover og lytte lidt på det? Ja. Det gør, at det lyder rent, når man synger. Også selvom man ikke har ramt alle tonerne lige godt. Den sang, man nu synger, den går som regel i en bestemt toneart. Så vælger man den toneart, og så går den ind og redigerer din stemme, så det passer til den sang. Og selvom vi er skændende, så skabte os dumme ting og brægte os langt fra hinanden, ja. Yeah. Og vi kan blive ved med at kæmpe, og nogle gange glemme det, men eneste ved du at. Så kunne du høre forskellen? Ja. Hvad synes du om det? Det lød lidt bedre med autotune. Men selvom man kan fjerne næsten alle fejl, så synes Sara ikke, det er snyd at bruge det i X-Factor. Faktisk så ville hun også bruge det, hvis hun kunne være med. Så bliver din stemme lige forbedret en lille smule.
men ikke overdrevet. På fredag er der semifinale i X-Factor. Her kan du måske høre, om Henriette, Lucy og alle de andre bruger autotune. Her til sidst lidt sport. I aften starter kvartfinalerne i Champions League. Kun de allerbedste fodboldhold er tilbage. Desværre sendes mange af kampene langt over sengetid, og unge fodboldfans går derfor glip af vigtige minutter på banen. Vi er taget på tur for at høre, hvad fodbolddrengen siger til det. Vi gad rigtig godt, at fodboldkampene blev sendt tidligere på aftenen. For alle fodboldfans er Champions League det største, men det bliver sendt så sent på aftenen, at mange ikke kan nå at se det. Jeg har prøvet at se en Barcelona mod Manchester United, som jeg kun kunne nå at se et kvarter af. Og så skulle jeg se, og det var rigtig sidst. Men det er ikke mor og fars skyld. For de fleste kampe spilles nemlig efter klokken 8. Vi får ikke lov til at se Champions League, fordi det er ret sent. Det kommer sådan nogle gange kommer det klokken 22. Selvom alle ikke kan se med, er de stadigvæk mega meget fans. Så sent som i dag har der været utrolig mange efterspørgelser fra Chelsea-trøjen, da Chelsea skal spille i aften. Faktisk så er der udsolgt nu. Om man kan se kampen eller ej, ved ægte fans godt, hvad god fodbold er. Hvis du skulle se en god fodboldkamp, så skulle det nok være Champions League. Med to rigtig gode hold, så skal det nok blive en spændende kamp. Barcelona og Real Madrid. Og her er en løsning på, hvordan alle kan se de gode Champions League-kampe. Jeg kunne godt tænke mig, at hvis vi bare fjernede TV2 News, så kom der fodbold hele dagen. Yeah! Med Champions League runder vi af for i aften. Hvis du har nogle gode idéer til historier, vi kan tage op, så skriv til os på vores hjemmeside www.tvmnyt.dk. Vi er tilbage i morgen kl. 18:00.